Hej og velkommen til MTB.dk. I dag er jeg taget til Slette Strand for at køre nogle af de sjove nedkørsler herude. Og blandt andet lavet sådan en preview video til Trail Cup'en, som afholdes i næste weekend. Vi skulle køre med nogle af de lokale, så jeg tror, at vi bliver en... Hvad bliver vi? En 4-5-6 mand, der skal ud og kigge lidt på de nedkørsler, som er offentligt kendte. Ikke de blinde, men kun dem, som ligger på sporet og som altid har været. Så jeg håber, I en tur med ud på sporet. Peace. Og det er den, vi kalder sanden, den her. Det er stage 1 også? Okay. Men det her, det er vel også sådan en af de nyeste nedkørsler. Ja, det er det. Så kommer der bro. Men det her, det er en af de lange, ikke? Jo. Det er en af dem, der gør ondt. Det er et super fedt stykke, det der. Er det så stage 6? Ja. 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 Det er også en forholdsvis lang stage i forvejen, ikke? Kører vi helt ned? Den kører helt ned til åen, eller?
Hej. Ja, det er faktisk pisse hårdt. Vi havde bare linjevalg, der bare sagde, wuuu, der var faktisk meget glæde, så fik de sidde der og kigge der på. Ja, hvor forvirrende det er. Hvad skal vi lige tage? Og så bygger jeg dem op. Det er, hvor jeg tænker, her burde den bare træde. Ja, det gider man bare ikke. Man kan ikke. Det er godt, der kun er et år til, at jeg er i plus 40-klassen der. Næste år, så kan vi bruge undskyldning, at vi er gammel. Så det er finalen, det her. På det mest kendte stykke, vel også. Det var super. Tak for det. Det var hyggeligt. Det var de 5 stages, som er til Trailcoppen her i næste weekend. Tak til Rasmus, Esben og Mette for at tage med på tur. Altid en fornøjelse. Jeg håber, vi ses i weekend, hvis I kommer til Slet Strand. Og hvis ikke I skal køre, så kom og kig. Det er super fedt arrangement, tror jeg. Så måske vi ses på sporet. Peace.